Perfekt. Lad os gå prøve. Så, drenge. Så prøve. Hvad vil du tjekke? Kære tjekker, som hotel single skal du nu tage dig kærligt af de tre møder. I skal nemlig på date. God fornøjelse. Ja. Det er godt, når jeg har tre kondomer nede i min æske. Hvis du skulle vælge, hvilken mor vil du så helst nemt? Jeg har altid været til blandina. Okay. The Pat Machine. Nå, jeg draffer op, bag. Jamen, held og lykke. God tur. Jo, tak. Velbekomme, de damer. Godmorgen igen. Har du et brev? Kære tyr, som hotel single skal du nu tage dig kærligt af de tre mødre. I skal nemlig på date. Mine tricks for at charmere mig ind på de tre mødre er at finde tungen frem som altid. Og bare slikke røret fuldstændig. Jamen, velkommen til Crib. Tak. Hvad siger I til, at vi starter ud med, at I der får ned i spadbad, så flyver jeg ind og henter noget lækkert? Skal jeg i boblebad med en 19-årig? Min store patter skal dernede lige i hovedet på ham. Nå, de damer. Skal vi have noget champagne-tid nu? Ja, det skal vi da. Noget jordbær. Tak. Det er fandme luksus, det her. Jeg har også gjort mig umage. Og det er, fordi du er en charmeur. Nu bliver jeg helt mundlam. De tre møder, de fylder jo halvdelen af den der lille jacuzzi, der er der. Så der er jo ikke så meget plads til mig. Du skal bare slappe af sammen med os. Det er virkelig, virkelig hyggeligt, men inderst inde, så får jeg faktisk en lille smule lånt af stakkes lille tyrker. Han sidder der, og der sidder tre grandvoksne damer, den ene med kæmpe pat og stakkes tyrker. Han kunne næsten ikke være der. Det er så sjovt.